Griffin. Du må gerne trække en lille smule tættere på, hvis jeg har lyst til det. Og hvad så Tølløse? Hvad så Holbæk Cykelsport? Og hvad så Holbæk Kommune? Vi har fået en verdensmester. Er I stolte? Er I rigtig stolte? Tak skal I have. Allerførst, rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen her i Tølløsehallen. Rigtig hjertelig velkommen til alle folk ude fra hele kommunen, og hvor I ellers kommer fra. Jeg skal lige starte med at sige en rigtig stor tak til alle de frivillige, der har smidt alt, hvad de har i hænderne, for at stable den her fest på benene i løbet af 2 dage. I er også verdensmester. Ingen tvivl om det. Mads, du er en gut. Du er ikke alene en gut, der kan få Rolf Sørensen til at græde, men du er også en, der kan sætte folk i arbejde, og det viser det her jo tydeligt. Men nu skal vi have guldfest, og det skal fejres, og det skal fejres med taler og klapsalver og hyldest. Og hvem er ikke det bedste til at starte det? Det er naturligvis vores allesammens Christina Krosiak Hansen, borgmester i Holbæk Kommune. Værsgo, Christina. Mange, mange tak for det. Jeg har rigtig meget, jeg gerne vil sige. Jeg lover, det bliver ikke nogen lang politikertale. Men Mads, jeg har altså nogle ting, jeg gerne vil sige til dig. Først og fremmest, velkommen hjem. Det er sådan, at der er jo rigtig mange, der har gjort sig til kommentatorer på, hvor du egentlig hører hjemme. Jeg har gudskelov kunne læne mig rimelig trygt tilbage, fordi det, der nemlig er så dejligt med det der med at høre hjemme, det ved man kun selv, hvor er. Det er kun en selv, der kan afgøre, hvor når man mærker efter nede i maven, at man rent faktisk føler sig sådan rigtig hjemme. Og jeg blev pavestolt, altså sådan helt ind i mit Holbæk Kommune-hjerte, langt ind i hjertet, mega stolt, da detektor, lige da Mads er landet i lufthavnen, spørger ham, hvor hører han egentlig hjemme henne? Og han lige så stille svarer, det gør jeg i Tølløse. Og jeg vil sige det sådan, Mads, det var heldigt, det var dit svar. Fordi jeg ved, der er rigtig mange, der er samlet her i hallen i dag, som føler, at du er en af os. Jeg kommer ikke fra Tølløse, men jeg kommer fra kommunen, så jeg kan godt tillade mig at sige det. Men jeg er blevet kontaktet af dine tidligere lærere, dine tidligere venner, dine tidligere kammerater, dine tidligere naboer, som alle sammen vil stille mig det samme spørgsmål. Kan vi ikke gøre noget, så vi kan fejre Mads? Og jeg nåede at tænke, jo, men det fikser vi da lige. Vi har jo 2,5 døgn til det, så det kan vi godt. Og det, jeg blev virkelig sådan glad af helt ind i hjertet, det var, da så jeg ringer til Mads' far. Mads havde nok travlt med lidt andet. Men jeg ringer i hvert fald til Mads' far for at spørge ham om, hvis vi kan gøre Mads rigtig glad, hvor skal vi så holde den her fest henne? Var det et nye sportsby? Hvor var det henne? Og jeg når nærmest ikke at fuldføre mit spørgsmål, før han siger, Christina, glem det. Mads, han skal hjem til Tølløse. Så det kom du, Mads. Så tusind tak for det. Jeg ved ikke særlig meget om cykling. Men det, jeg ved i hvert fald, det var, at rigtig, rigtig mange af os var samlet foran fjernsynet for få dage tilbage. Vi prøver lige at skrue tiden tilbage til søndag. Her kunne du efter 260 km i silende regnvejr og en 6,5 time i sadlen køre over målstregen som vinder. Og jeg vil våge den påstand, at der var rigtig mange hjemme i stuerne i Tølløse, der den, ikke bare time, men det lige det minut, det skete, der følte vi os altså alle sammen som vinder. Jeg jubler sjældent som rigtigt over cykelsport, men jeg tog mig selv i at hoppe op af min sofa, juble helt vildt og udbrød ham der. Han er fra Tølløse. Han er en af os. Det var jeg virkelig, virkelig glad for. Vi kunne sidde helt tæt på. Vi følte, vi var en del af turen dertil, og vi var enormt stolte af dig. For det er en kæmpe bedrift at blive verdensmester. Der ligger så mange arbejdstimer. Der ligger så meget energi i det. Her i Holbæk Kommune, der har vi rigtig mange af det, vi kalder hverdagsmestre. Det er også jer, der i dag har fået det her til at blive til noget. Jeg vil bare lige sige, at jeg har været tryg hele dagen ved at vide, at det var frivillige kræfter fra Tølløse, der sørgede for, at det her blev en fest. I kan altid stable en masse på benene, og det har I også gjort igen. Men det er altså bare kun meget, meget få mennesker, som bliver verdensmestre. Det kræver enormt meget. Det kræver masser af træning. Måske også en lille smule gode gener.
Og så kræver det noget, der er vigtigere end alle de timer træninger, man lægger. Det kræver nemlig, at man har nogen omkring sig, som er der for en, som passer på en, som klapper en, når man kommer over målstregen, men som også hjælper en de dage, hvor tingene kan være rigtig svært. Fordi sådan som det jo er med cykling, går jeg ud fra. Det der med at nå til tops, det der med at opnå sine drømme, det der med at fuldføre et mål, der er så højt som at blive verdens bedste, det klarer man kun, hvis man har nogle rigtig, rigtig gode mennesker omkring sig. Så Mads, udover at jeg gerne vil sige stort tillykke til dig, så vil jeg også rigtig gerne sige stort tillykke til de mennesker, du har kære. Jeg vil gerne sige rigtig stort tillykke til din familie. I har været med til at få Mads til at blive verdensmester. I fortjener også en kæmpe, kæmpe ros. Og jeg vil gerne lige have, at vi giver dem en klapsalve. Det behøver jeg. Og bag al din træning, Mads, bag al din familie, bag dine venner, der står der også et helt hold af frivillige ledere, af trænere. Folk, der har været med til at gøre dig dygtig, folk, som har trænet dig, folk, som har stolet på dig og folk, som har troet på dig. De mennesker, man har omkring sig, det er dem, der er med til at gøre, at man lykkes. Dem skylder vi også en kæmpe, kæmpe stor hånd. Og nu er det jo sådan, Mads, at lige om lidt, der bliver du bragt alle mulige steder i verden. Du møder statsministeren i går i København. Du vil møde rigtig mange mennesker, som ved dig det godt, som vil rose dig, som vil fortælle dig, hvor fantastisk du er. Og det sidste, jeg bare vil sige, det er, at Mads, når så på et eller andet tidspunkt, at du er blevet færdig med alle dem, så kan jeg garantere dig for, at Tølløse er her stadig. Tølløse vil altid være det sted, du kommer fra, og vi vil bakke op om dig alt det, du har brug for. Altså et eller andet med Tølløse. Og det bliver jeg nødt til lige at nævne i min tale her. Og jeg ved ikke, hvad det er, om det er noget i grundvandet, om det er bakkerne, eller om vi har en eller anden vanvittig coach herude, som pisker jeg helt vildt. Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, at du er jo ikke den eneste, som har klaret det ret godt med cykling herude fra Tølløse. Vi har en kylling. Første gang, jeg hørte om kylling, jeg tænkte, hvad er nu det, de laver i Tølløse? Men det forstod jeg så lidt senere. Vi har en junior verdensmester for 3 år siden. Nu har vi også dig. Vi er mega stolte af dig, Mads. Og vi vil gerne, det kan du også se, håber jeg med det her fremrøde, sige stort, stort, stort tillykke til dig. Og lige meget hvor din karriere bærer dig hen, lige meget hvor din drømme bærer dig hen, så vil vi altid være her til at byde dig hjertelig velkommen, når du kommer hjem igen. På vegne af hele Tølløse, på vegne af hele Holbæk Kommune, stort, stort tillykke med din store sejr. Du gør os stolte, og du gør, at vi også kan ranke ryggen og være stolte af, hvor vi kommer fra. Så tusind tak for det. Jamen, for det første at sige, så mange mennesker, det er stort, at der er så mange, der stadigvæk ser det og følger min gang. Fantastisk. Det, I kan være stolte af jer selv. Der er ingen grund til at være stolt af mig. Jeg er stolt af jer, at I gider det her, og stabler sådan en arrangement på benene også, og at I følger min færden. Det er fedt. Tak for det. Selvfølgelig skal vi være stolte af dig, Mads. Det skal vi have lov til. For vi har det godt med det. Tølløse har jo et lokalfor. Det er Tølløses officielle stemme. Så den næste taler, det bliver så formanden for Tølløse Lokalforum, og jeg byder velkommen til Flemming Sommer. Kære Mads, jeg hørte dig til jo i radioen i går. Det jeg blev mærke i, det var, at du sagde, vi vandt, underforstået, at det var det samlede danske cykelhold, der vandt verdensmesterskabet i landevejscykling. Det kunne lige så godt have været Valgren eller Fuglsang, som har haft mulighed for at køre om guldet til slut. Men løbet udviklede sig, så det blev dem, der kørte for dig. Hvis vi skal blive i vi-formen, så er vi i Tølløse glade for, at I vandt, men at det er dig, Mads, som blev verdensmester. Det er så stort!
er glade for, at du gerne vil have, at det her arrangement skulle holdes i Tølløse. Vi er glade for, som Christina sagde, du en gang for alle har sagt, du er og kommer fra Tølløse. Og så er der en ting, jeg sådan er rigtig benovet over, det er, at den stille og rolig måde, som du har håndteret det fra at være kendt i cykelverdenen, til at være kendt i hele verden, det har du håndteret roligt og flot. Det er imponerende, når man har din alder, at være så ydmyg i forhold til at møde pressen hele tiden. Fantastisk flot, Mads. Jo, Mads, vi er stolte over din fantastiske præstation i søndags. Vi er mega stolte. Det er et fordel ved højdepunkt i din karriere, som startede for en del år siden, og er lykkedes, så også som Christina sagde, på grund af en kæmpe opbakning hjemmefra. Det ved jeg, og det har været guld værd for dig. Jeg synes lige, vi skal give den familie en hånd til. Mads, du har fået mange gaver de seneste dage, så vi vil give dig noget andet. Jeg er sikker på, at lige om lidt vil alle de, som er til stede her i Tølløshallen, give dig det største, det varmeste bifald, du har fået siden i søndags. Mads, hjertelig tillykke med det flotte, flotte verdensmesterskab. Det var vildt. Så alle op og stå. Lad os give Mads det største, det højeste og det længste bifald i Tølløs historie. Det fortjener han. Allersidste, han skal have det største bifald overhovedet i Tølløse. En gang til. Tak til Flemming Sommer. Mads, nu står du her og kigger ud på alle de glade mennesker. Deres begejstring, deres opbakning til det, du har gjort i din egen fødeby Tølløse. Din familie er, dine venner er, og jeg sagde til dig lige før, at der er ikke ret mange af de ansigter her, du ikke kender, og det nikker du til. Og sådan er det jo at være her i Tølløse. Hvad går der igennem kroppen på dig? Kan du være der? Ej, den er ved at være fyldt ud, ikke? Ej, for det første, så har det været nogle lange dage, og der har, jeg må sige, der har været nogle ting, hvor jeg godt kunne have blevet hjemme. Men at stå lige her, det ville jeg ikke have været foruden. Tusind tak, Mads. Som borgmesteren også sagde, så er det jo ikke en enkeltmandspræstation. Der ligger familie bagved, der ligger venner bagved, og ikke mindst, så ligger der også Holbæk Cykelsport bagved. Det er det, at Mads har trådt sine fødder, og det vil formanden for Holbæk Cykelsport tale lidt om i hans tale. Værsgo til Benny Stilhoff. Jeg tager den i hånden, altså mikrofonen, og så... godt. Mads, der er blevet sagt rigtig mange ord nu, og jeg kan næsten kun komme til at sige de samme én gang til. Det vil jeg undlade. Så derfor vil jeg sige tak. Jeg vil sige tak, fordi du satte Danmark på verdenskortet, på cykelverdenskortet. Du satte Holbæk, Tølløse og Holbæk Cykelsport på verdenskortet. Tak for det. Og så vil jeg sige, der er også sagt mange ting om, hvem du er og hvordan du er.
Jeg vil sige, du er en guttermand. Du er altid flink til at komme ned i klubben, når du har tid. Jeg ved godt, der bliver mindre og mindre af den. Men du bor i Danmark, og du bor i lejre. Så jeg ved også, at du kører nogle ture med drengene. Når du er ude på træningstur, så inviterer du de unge med knægte med. Altså dem, der kan følge med. Og der var også noget med, at her i sidste uge, lige inden du skulle til Manchester, så skulle du lige ud og køre lidt med drengene. Og da de havde kørt 160-80 km, så satte du dem af, og så tog du selv lige, så du lige rundede de 300, så du kunne nå ud og lige få de sidste kilometer i benene, inden du skulle køre igen. Er det rigtigt? Nej, jeg nåede ikke helt 300 den dag, men historien bliver jo bedre og bedre. Det er sket før, at jeg har sat Jacob af, og så lige fortsætte en 50-60 mere. Og det er det, der gør dig, ikke? Altså, når de andre er færdige, så fortsætter du bare. Det var også det, der skete i søndags. Ja, det var det jo. Jeg tror, alle var smadret i søndags, så det handlede om, hvem der kunne æde den længst. Og ja, min far, han er god til at smadre mig, når vi er ude at træne, så jeg har lært at æde smerten. Det er, når du skal sidde bag ved scooteren der. Ja, det er ikke ham, jeg sidder bagved længere i hvert fald, så går det for langsomt. Mads, i søndags, der var jeg sammen med en hel masse fra klubben nede i Tønderborg, og vi var 16 licensrytter fra Holbæk Cykelsport, og deraf var der en hel masse unge knægte, som har dig som forbillede, og nogle af dem, som du havde trænet med. Så jeg skulle bare vide, at de kører altså dernede med dig som forbillede. Det er jo også fantastisk, når du så kommer hjem og kan se, at du så også tager regnbrugerne med hjem. Det er jo fantastisk. Så er der en anden ting, som det der med, hvem du er og hvad du kan. Der går mange historier om dig. Vidste du det? Så længe de er gode, så... En af historien, den er, at da du skulle begynde at cykle, og det er faktisk din far, der har fortalt den, og skal jeg se, om jeg kan... Nej. Skal jeg se, om jeg kan gengive den. Det var noget med, at han ville ikke rigtig købe en cykel til dig til at starte med. Og så sagde han, du må vise det. Og du måtte ikke cykle alene ude på landevejen, så der var et lille stykke fortog hjemme foran, hvor du bor. Og så når du kom hjem fra skole, så lå du og kørte frem og tilbage der. Da din far kom hjem fra arbejde, så spurgte han din mor, hvor Mads er. Ja, han ligger og køber cykel, og det har han gjort, siden han kom hjem fra skole. Og der var jo gået 3 timer eller noget den stil. Ja, historien er mest, at... Er der lige den her? Det er der nu. Historien er mest, at jeg måtte gå cykel på cykelstier i de første mange år. Og det eneste cykelsti, der er herude, det er til Kirkebyen og tilbage. Så der kan jeg godt få 2-3 timer til at gå, selvom jeg kom hjem fra skole. Så de vidste altid, hvor de havde mig. Så lå jeg derude og tonsede frem og tilbage. Det er fantastisk. Det fortæller lidt om, hvem Mads han er. Jeg har også nogle andre af hans Mads' gamle ungdomskonkurrenter har fortalt mig, at når Mads han havde kørt et cykelløb, så når han kom over målstregen, så han givet sig så meget, så han måtte lige ind i grøften og brække sig. Det er også en af anekdoterne. Jeg ved ikke, om den er helt rigtig, men det kan Mads jo så bekræfte, måske. Ja, tit nåede jeg ikke engang i grøften. Det er nok derfor, jeg vandt, da jeg var lille, fordi jeg aldrig gad. Det er super, Mads. Mads, jeg skulle holde en tale til dig, og der har holdt mange taler. Nu synes jeg, at det her var lidt sjovere at snakke med dig. Og du skal vide, at vi i Holbæk Cykelsport er rigtig stolte af dig. Vi er rigtig glade for, at du er den, du er. At du kommer hos os så meget, som du gør, når du har tid. Og at du tager dig af de unge på den måde, som du gør. I går var vi, jeg vil lige sige, først inde i Lufthavnen, der havde vi sendt en lille delegation fra Holbæk Cykelsport ind til at tage imod dig. I går inde i, på Rådhuset, der havde vi lejet en bus. Så der var cirka 75 fra Holbæk Cykelsport inden og sige tak. Og der gjorde du det, at du sagde også tak. Jeg ved, der er en ung mand her, som skal hjælpe mig. Hvor er han henne? Kom herover, Rasmus. Der fik vi... jeg skal lige have posen der først. Der fik vi... Undskyld. Der fik vi den her af Mads. Du må lige hjælpe mig her. Mads, han signerede en VM-trøje til Holbæk Cykelsport, og hvis I ikke kan se det, så heroppe i det ene hjørne, der står der til verdens bedste klub. Der står ikke fra verdens bedste cykelrytter, men det kan vi jo så regne ud af det der. Tak for det, Mads. Ja.
Lille, hold dit cykelbord. Gerne give dig noget tilbage. Vi vil gerne give dig en gave. Du får så mange gaver, så de bliver nok bare sat op på hylden sammen med alle de andre. Så derfor har vi besluttet, at... jeg ved ikke, Rasmus, vil du pakke den ud, fordi det kan Mads ikke selv finde ud af. Så derfor har vi besluttet fra Holbæk Cykelsport, at du får en gave, der varer hele livet. Så vi har i Holbæk Cykelsport besluttet, at Mads han er æresmedlem i Holbæk Cykelsport. Og som alle andre, så er der blevet klappet, og der er klokken. Skal vi ikke sige tre hurraer for Rasmus? Eller Rasmus? Ja, vi kan også gøre det for Rasmus, det er okay. Men for Mads at sige tillykke med verdensmesterskabet. Så vi siger lige tre gange hurra. Er I klar? Hurra! Hurra! Hurra!